Gennem en periode har de jyske cricketklubber sammen med Dansk Cricketforbund sat fokus på de unge cricketspillere. Derfor kan et stigende antal jyske klubber nu mønstre et ungdomshold, der ved årets første U13-stævne i Herning satte bat mod bold. Vi arbejder for, at de har det sjovt, og det vil vi også gøre for, at de har det sjovt altid. Vi arrangerer hyggeaftener. Der, ikke? Altså, det sociale der er det vigtigste for de unge mennesker. Jeg ved, cricket spiller man 10 gange, og så spiller man 10 år. Det, jeg synes, der er det fedeste ved cricket, det er at være inde og bat, og så bare lave en sekser, hvor man bare rammer væk. Jeg kunne helt klart anbefale det. Jeg synes, fællesskabet er helt vildt fedt. Det er bare så hyggeligt, og det kommer helt bag på en, hvor sjovt det er.